Nå. En gang til. Nej. Ikke der. Næsten. Ej, jeg fik det ikke. Prøv igen. Hvor er det klamt. Så den bare samler sig igen. Du er i hvert fald lige for renset gulv. Nej. Tager den stå. Det gør den i hvert fald. Det er vores æg. Det er ikke. Ej, der kom flere. Nej, hvor fint. Ej, den sidder fast på mine bukser. Den forsvandt. Jeg stiller den lige her. Jeg har været ude og købe skoleting i dag. Ja, det har du da. Hvor er det så lige der åbent? Hej. Hej. Ja. Seriøst? Den lå i min pose. Mm. Den gjorde. Det er min, den der. Jeg sagde, jeg havde den med grønne på. Men har du ikke lige i hånden? No. Nej. Jeg har ikke min i hånden. Upsi. Splat. Kan man ikke sådan finde den der gode ting og så vise? Ja. Klar. Jeg er meget klam. Jeg købte det ikke. Vi har købt det ikke. Må jeg ikke lige holde den? Hold den, så er det dyr. Tror du, Ja, jeg skal bare lige tror du, man kan skylle den? Nej. Den er blevet Måske. klam allerede. Jeg skulle ikke køre den ned i mit gulv. Du sagde, at jeg skulle gøre det. Det er rigtigt. Jeg støvsugede faktisk i går. Vi har en eyeliner. Du har ret mange øjenvipper egentlig. Men det har du. Jeg har ret mange øjenvipper. Du har ret mange øjenvipper. Mange. Mange. Fy her, Laura, de skal pakkes ind. Ej, det glemte jeg at købe. Det bliver aviser. Eller plakater. Aviser. Det har jeg gjort før. Okay. Det er sejt. Kan jeg godt sige så. Nå. Klamme fingre. Oh my god, min Apple Common Fish billede er blevet væk. Ja. Er telefonen her? Nej. Hvad laver han? Vi leger. Jeg købte et splatæg. Det der, som jeg også... Ja, nej, jeg købte det også til min veninde, men du må godt lige gå ud nu. Må jeg se det? Nej, du må vente. Du er død. Luk nu døren. Nu. Luk døren! Tak. Hendes næse sad fast. Jeg vil godt spørge dig om. Tror du egentlig, at grunden til, at vi fik tidligere fri, at det var fordi, vi slet ikke skal have 2 timer? Nej, vi skal have 2 timer. Har du Kanye Se, West hvad jeg billetter? Jeg fandt dem her, som ikke er brugte. Jeg fandt dem om fredagen, så det var ligesom for sent. Fandt du dem? Jeg fandt dem på jorden. Seriøst? Mm. Sejt. Mm. Så skal du bare gå ind og sige. Ja, hvad skal jeg have? Så skal jeg nok hive dem her af først. Ej, hvor fail, der er nogen, der har tabt dem. Ja, det er det, jeg siger. Jeg havde ikke lige lagt mærke til dem her. Det har ikke været brugt. Jeg har en lyserød tunge i dag. Ikke længere. Jo. Prøv at se i forhold til min. Den er lyserød. Ja.
Hvad for noget bogpapir har du? Bare sådan noget farve noget. Ens farve, sådan, så man kan tegne på det. Hvilken farve? Jeg tror, vi har blå, grøn og lyserød og lilla eller sådan noget. Sort. Det er ikke så sort. Nej, vel? Nej. Den gik ikke ud. Nu vil jeg have den her. Nej, se. Jeg tror, vi skal stoppe nu, ellers kan den ikke gøre det. Tror jeg også.